Hej og velkommen til Hostlernes Danmark, programmet, hvor vi sætter landet på kortet og derved gør det til et landkort. Ja. Vi har fået en e-mail fra Peter Hass, også kaldet Tigeren. Tiger style. Og folk, der har fulgt en lille smule med i old school rap, vil jo vide, at han er en legendarisk figur. Han skriver: Yo, Deffe Hustler Johns. I vidt berejste svende må kunne hjælpe mig med lidt råd og vejledning. Sagen er den, at den søde og jeg skal et smut til Aarhus her i april, og da hun aldrig har været i byen før, så er det jo op til mig at være lidt savvy. Problemet er bare, at det er 100 år siden, jeg sidst var i Aarhus, så jeg er på temmelig bar bund. Jeg ved, I har styr på det ganske land, og at I er i mit hjørne, så giv mig noget at arbejde med, please. Kram og lammere fra Tigeren. Okay. Ja, lammere, det ved jeg ikke helt. Men selvfølgelig vil vi da hjælpe, det vil vi da gerne. Jazzy, du har kigget en lille smule på, hvad Aarhus er for en størrelse. Vil du fortælle os lidt om det? Ja, det vil jeg naturligvis godt. Ja, Aarhus, det er Jyllands største by. Hvorfor har en bonde knold et ordentligt korpus? Hvorfor stoppede civilisationen i Borghus? Den ligger sådan cirka her, lige under næsen. Den er også kendt for, at man ikke har formået at samle busstoppestederne til ét busstoppested, men stiller dem på række med sådan cirka 7 meters mellemrum. Nemt at finde ud af, men pynter unægteligt ikke i gadebilledet. Men Jazz, hvordan er det med hiphop-kulturen i Aarhus? Ja, som jeg ved, er fundamentet for alt hiphop jo togdrift, og derfor er der ikke rigtig noget hiphop-kultur, for der er jo ikke noget togdrift. Men det er, der er tale om, at man vil etablere en letbane i Aarhus, og derfor synes jeg, at vi har en potentiel meget spændende udvikling for Aarhus og hiphop-kulturen. Men det er på tegnebrættet. Interessant, bestemt. Tak. Men hvad kan man lave sådan et sted? Det er jo det, Tigeren han gerne vil have at vide. Præcis. Jeg ved, du har kigget en lille smule på Aarhus. Hvad kan man foretage sig der? Jeg har rekogniseret lidt. Hvis du skal kurdisere din kvinde, så er det fedeste sted i Aarhus. Det må nødvendigvis være floden. De har en flod, ligesom de har i Kairo for eksempel, eller i England, ikke? Jo, det er i Paris. Paris. Det er jo en stor by. Ja, ja. Det her er stort. Men det aller vigtigste, man kan gøre i Aarhus, det er en guided digteturguide, hvor man simpelthen, nu kan I se rådhuset i baggrunden, og der kommer man simpelthen på en guided tur, eller man kan i New York på en 600 City guided tur, så man ser alle disse steder, hvor denne fantastiske serie er optaget. Er det, hvad du har til ham? Ja. Ja, ja, ja. Man kan jo også, hvis alt andet går galt, man kan jo også ligesom gå ind og se Øske Strosser spille på Fatter Eskild. Det sker jo som bekendt i påsken, som hver eneste påske, der starter vi vores 20-års turné. Og der spiller vi to aftener i træk, henholdsvis den 3. og den 4. april. Og der er jo altid godt gang inden. Det er det. Alt for lidt, vi derfor han er sådan. Alt for lidt. Alt for meget hånd. Han græder at få så meget. Men nu får han for lidt. Ja, han får alt for lidt. Alt for lidt er han rigtig fedt. Han får for lidt. Det er hans mangel på held. Alt for lidt. Kisse, kisse. Alt for meget sig selv. Han får for lidt. Han får for lidt. Han får for lidt.